Kira. Hej sammen og velkommen til videoen. Så i dag der skal jeg spille med min duo, og vi skal spille Realistic, og vi har lige været færdige med en, og vi skal igen. Så nu skal vi bare komme i gang, og så kan vi starte en. Det var dejligt. Nå ja. Og husk at like og subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad. Ligesom det her. Det er subscribe, og det her det er like. Det, sådan skal I gøre. Tryk på det. Ja. Elmer. Ja. Kommer ikke sådan ind. Her kom ind. Og der kom den anden. Så nu går vi i gang. August, kommer du med? Nå ja, det er bare det 4 gange med edit på en anden video. Blå. Blue team. Efter den her runde, må jeg lige hurtigt edit den her video færdig. Jeg tror, de er gode, den her. Pump blue. Sentinel shotgun. Pump blue. Sentinel shotgun. Pump blue. Pump blue. Please ikke for at komme ud. Jeg kan også gerne have Sentinel. Yes. Cracket. Fuld bokset. Død. De er gode, men altså... Vi er gode, men vi er bedre. Eller jeg har jo ikke fejlet ham her, så det ved jeg ikke. Ham er en helt af guldkasken. Ja, det er ham, der er den anden også. Altså... 38. Okay, Wasigu. Død. Mig. Sidst. 200. Lækkert. Okay, Wasigu. Ej, vi skal bag. Jeg kommer. Sidst. Nej. Så var han selvfølgelig ikke købt. Men nu er spørgsmålet, crackede du ham? Crackede du ham? Ja, jeg købte. Godt skidt. Men nu har han ikke købt med unlucky. Kører sig surfing. Jeg føler det. På minis? Kom igen. Okay, han var inde i den. Det gør noget der.
Jeg er ikke bange for ham, der er den ene kun bukke. Cracket. Fint. Død. Død. Mig 81 for godt. Fint. Jeg er 1 og B, jeg er nede. Og kom igen. Det står jo på begge sider, altså. Vi kan da heller ikke vinde på andre måder. Er det bot? Jeg kan kramme. Hvad? Oj, vi er da også bare fuld boks, og man kan da 0 penge. Han 20. Godt 0 penge han var. Han kan ikke gøre andet. Lige så godt til han er god, det kan ikke 0 penge. Han bor nok i sådan en Dallas eller sådan noget. Cracket. Han healer. Healer virkelig ikke hammer. SK, S6K, så det ikke bare blive i den samme boks. Kom, vi bliver bare hernede i low ground. Jeg holder 2 lige nu, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke holde 2, men der står seriøst. Der står lagging-ikonen på mig. Der står, at mit Fortnite det lægger oppe i mit hjørne. Ja, det gør det virkelig også. Det er det. Røg jeg ned? Nå, jeg tror du var ham den sidste. Hold desværre ikke. Cracket. Kom op. Yes, jeg har ikke lagging-ikonen mere, så men jeg kan kun 25 penge, så det er fint. Hvad? Kom igen. Kan den her shotgun skade for 190? Vil jeg gerne lige vide? Der kan heller ikke ramme alle. Han kan ramme alle steder. Jeg kan ikke ramme alle. Anders, han ved altid, hvor jeg er. Altså. Jeg er 38 i hovedet.
Hvad laver du? Ja, jeg prøver. Nå, hvor er du død? Jeg troede ikke, du var i gang med sidste runde. Altså, jeg prøver at edite den her video, fordi jeg mangler seriøst 2 sekunder til at lave det. Men så dem her personer. Det går! Giv mig spat. Det er fint. Simon? Simon i juleferien eller sådan noget, vil du så være med til at spørge om, eller om jeg kan komme hjem til dig, eller du kan komme hjem til mig og så holde lagen? Ja. Skal jeg så have min computer med? Ja, ellers så kan jeg have min computer med hjem til dig. Vi kan bare komme hjem til dig, hvis så. Okay. Jamen, så skal jeg have min LAN-cam med. Order! Ja, det er nok bedst. Jeg synes, jeg ramte for 8. Eller ikke 38. 83. Crack, jeg ved, okay, lige meget. Det er sådan, at de her SMG'er, de skal ikke en skid. Nej, det er kun den ene, der er god, men den er kun god efter, man har spillet lidt tid med den. Ja, den der, det er den eneste, der er god. Nej, jeg gider ikke ham, der booker, jeg gør af. Zero ping. Ja, min fuck, han ser mig sådan der. Heal op, jeg har ham. Never mind, aimbotter. Hvad? Hvad så nogle krat her? Han pusher. Ja, vi har jo intet aimet her. Der er noget. Jeg kommer op igen. Han er derude. Fint! Tobak! Rogan, de er hurtigt at komme med en lille... Altså bro, ham der, han kunne jo høre det. Det er derfor han tabte. Hans ører gik lidt i stykker. Ja, jeg kan ikke alt. Altså, det er helt sikkert, jeg kan ikke alt. Død. Ja. Bagget! Hvorfor går han imod mig? Kratten. En healer. Død. Jeg stod bare der. Okay. Jeg vil faktisk gerne have Ej bro, jeg skal jo lave videoen nu. Det